Så er jeg på vej ind til København, ind til de andre frihedskæmpere, som afholder den fjerde gang, vi går den her worldwide demonstration, den her verdens march for friheden, og som vi gør i land efter land efter land, som afholdes den samme dag. Her i dag er den lørdag den 18. september, og så jeg ser rigtig meget frem til at komme ind sammen med de andre frihedskæmpere. Så står jeg simpelthen her i Friolstræde, har lige været inde i Junes forretning. June, som er en af fredskæmperne, en af mine rigtig gode veninder. Hun arbejder her i Friolstræde og har været inde og købt sådan en duft i hendes forretning. Og det er sådan en økologisk, sådan en meget nem duft, sådan, som, ja, det kan I høre nærmere om. Men det er sådan en, den hedder sådan noget Aguardi Floria, eller Floria, sådan noget. Og det er sådan en naturlig duft med nogle, altså, som ligesom kan berolige sindet, så det skulle være et rigtig godt hit, og den holder lang tid, så 300 kroner der, det vil jeg gerne give for den. Så kom herind i Fjolstræde, der er en forretning, hvor de sælger alle mulige ting her, så kan varmt anbefales. Lad os lige få filmet lidt her. Ej, bare rolig. Jeg har ikke holdt op med at lave YouTube-videoer. Det er godt. Ja. Har du godt set, at jeg har sådan en på t-shirten? Jeg fik den af Mark. Har du også på? Jeg giver mit samtykke. Jeg giver ikke mit samtykke, og jeg bliver aldrig spurgt. Ej, var det godt. Det er fordi, vi bruger hjernen selv. Det er fordi, vi er samfundskridt i sygdom, fordi vi tør at tænke selv og sige fra. Ligesom den her, jeg nægter at underlægge mig covidismen Agenda 2030. Den er meget god. Yes. Og så har jeg så den med, altså ligesom, vil du tillade over på din søn og datter, det her. Det her med et nyt Kina eller Venezuela eller det der. Den har jeg også taget med. Fordi det er især også både for børn og for de gamle skyld, det her. Så er det Langebro, den her, tror jeg? Ja. Jeg tror, den hedder Langebro. Den, jo. Den, som fører over til Islands Brygge. Den fra Gatsby-sangen. Ja. Ja, lige præcis. Så vi er ude og gå march her, og det er fire gange, vi afholder den her verdensdemonstration, Worldwide Demonstration og march. Fordi at så mange lande er enige om at gå den her march. Og energifeltet er rigtig stærkt. Vi har en hvad er det? Vi er inde i vægten nu her, altså Libra. Så der er rigtig meget med balancering af følelser og relationer og sådan nogle om der er noget fairness eller ej. Og det der med at lytte til sin egen intuition og blive mere direkte. Vi har jo lige første dag, så vi lige kommet ud af jomfruens så energifeltet, også fra lysets side, fra vores fodskæmmerne side, energifeltet i universet er rigtig stærkt til vores fordel også. Så det er hammerende fedt. Politiet følger trop her, så
Ja. Men altså, vi er vel omkring, vi er desværre kun måske 150 mennesker nu her. Jeg tror omkring, vi er 150, max 200. Vi er nok 150 mennesker nu her samlet. Det kan jo ændre sig. Det var hele aften, det her arrangement. Så, men vi går så sandelig også ind her march for børnenes skyld og for vores ældre medborgere, altså for hele for det menneskelige værd og for respekten om det enkelte menneske, som jeg siger gang på gang. Det er alle de gode værdier, vi står for. Nej til racisme, nej til diskrimination og begrænsninger, nej tak til utryghed og korruption. Oh, brother! I love you! Tak. Så ja, et lille kompliment med på vejen, det kan man så bruge. Men tilbage til min dybeste alvor og pointering af, at det er så vigtigt, at vi går for vores børns vilkår, vores børns rettigheder. Børn skal anerkendes, og børn skal lyttes på i øjenhøjde, der hvor de nogle gange er. Og vores børn kan ikke føle sig trygge i det her. I det her kovinistiske regime med Agenda 2030 og hele den her såkaldte grønne omstilling, den her sustainability, den her, hvad kalder man det, det her som George Soros, som jeg fortalte om her i går, han fik oprettet den her enhed inden for FN, hvor FN de virkelig lægger fokus på og ruller frem i deres planer for med den grønne omstilling, som jeg vil sige. Bæredygtighed, det er det, jeg vil sige. Det er meget beskæmmende, og det handler om at få udstillet hele verdensbefolkningen. Det er det, som de syge magthavere og embedsfolk, det er det, som de forsøger på. Og kommunerne har vidst det her i så mange år, og det er så mange læger og lærere, som også har vidst det her. Det er virkelig forræderi, og det er virkelig noget, som det er virkelig dybt, dybt alvorligt. Og nu har jeg været med snart i et års tid, og jeg fortsætter helt ufortrøden, fordi det her giver sig et kæmpe boost. Man bliver simpelthen så glad i låget af at være med til det her. Frihed fra Danmark. Vi har fået nok. Sådan, det er godt, Kirsten. Hej Kasper. Ja, hej. Jeg kan ikke huske, hvad du hedder. Andreas, hej du. Hej du. Du har ikke sendt din mor med i dag? Nej. Hun skal arbejde. Flik kalder. Nå, ja, det er rigtigt. Hun arbejder meget, det ved jeg godt. Nej, hun arbejder sgu ikke særlig meget. Så.
Ja, det er det. Hej så Arne. Hej. Hvad siger du? Ingen måde. Vi har fået nok. Frihed fra Danmark. Vi har fået nok. Vi har fået nok. Frihed fra Danmark. Vi har fået nok. Så vi kan se, så er vi altså omkring 150 personer, nok ikke flere. Så går vi her ved Torvegade, her ved Christianshavn. Ingen vacciner til vores børn. Vores børn. Så er vi på vej tilbage til Gestapo, eller Borgen, som vi kalder den. Gestapo er mere passende, vil jeg sige. Det er en af statens højborg. Det er nok ikke et frimundets højborg, men det er Christiansborg. Det er lige så slemt. Altså rød blok, blå blok, same shit, pest eller kolera. Du får det samme, bare den anden side af medaljen, ikke? Vacciner til vores børn. Så er vi på Amalienborg. Normalt må vi ikke gå her, så det er meget fedt at få lov til at være her. Så der er direkte fra Amalienborg, også en af Regimes højborg, hvor dronningen, som er frimurlose søster, og Joachim og Marie og alle de andre, altså hele det her kongehus, det her skuespil. Det er skuespillet for galleriet, det her. Så ned med kongehuset og ned med frimurer. Alle de her frimurmedlemmer, som de alle sammen består af. Så er vi ved den italienske ambassade her, og bagsiden af Amalienborg. Ja, så nu fortsætter vi hernede af, ned mod, hvad hedder den hernede? Prinsessegade, eller hvad det hedder, det hedder den ikke, den hedder Fredericiagade, åbenbart. Men det var Fredericiagade. Ja.
Vacciner til vores børn. Ingen vacciner til vores børn. Ingen vacciner til vores børn. Så vacciner til vores børn. Ingen vacciner til vores børn. Så er vi ved Bredgade, som I alle sammen kender. Her ligger Otfellow-palæet hernede, frimurlogen fra facaden. En af frimurernes loger. Dem, der bestemmer det hele. Ja. Arbejder sammen med Rossi eller Rockefeller, George Soros, Bill Gates, alle de andre fry, som elsker at manipulere og gamle med borgernes liv og gøre sig guinea pigs. Altså, det er Bredgade. Vi har fået nok. Vacciner til vores børn. Ingen vacciner til vores børn. Så er vi ved Store Kongensgade. Vores børn! Sina til vores. Til vores børn. Som I kan se, så er vi, vi er stadig 150 til 200 mennesker. Så det er stadigvæk et ret godt fremmøde. Super bedre, men jeg er glad for alle fremmøde. Og for at det, der plejer ud, at vi har plakater med. Og vi taler så tydeligt og klart sprog over for københavnerne. Og prøver folk til at forstå den alvor her. Det er virkelig dybt alvorligt og beskæmmende, det kan vi udsætte for. Med Agenda 37, som er rullet frem i hele verden. Sig nej til Agenda 37. Sådan, mand. Sig nej til coronaskabet. Yeah. Bare grin af os. Stop igen af 2030. Hvis vaccinen virkede, så har børn ikke behøvet at tage. Nej. Ingen vacciner til vores børn. Ingen vacciner til vores børn. Ingen til vores børn. Vi er nok omkring 150 mennesker stadigvæk.
Så folk følger trofast med her. Alle frihedskæmperne og lysarbejderne. Frihed for børnene. Vi har fået nok. Vi har fået nok. Skal vi blive ved med at lade som om, at det her det er ikke morsomt? Vågn nu op for fanden, folkens. Vi er klar til at gå videre. Tak, Henrik. Så vi i godt og skade. Vores børn, ingen vacciner til mig. Så er vi ved hovedbanen. Måske gør vi lige stop her, fordi det er vigtigt at få alle de her hvide får, alle de her sovende mennesker her, og gøre dem opmærksom på, at vi er her, og vi bliver ved med at være her. I kan stadig blive smittet, og I kan stadig blive smittet. Er for ikke en vaccine, der virker, I er blevet manipuleret til at blive kontrolleret. For det første, det er ikke vaccine! I er blevet manipuleret med af regeringen. Den danske regering lyver for os. Stop coronaløgnen. Stop løgnen om corona. Ingen vacciner. Nej, tak. Så nu nærmer vi os fodbanegården. Det bliver vældig interessant at se, hvordan det kommer til at gå. Så
skal vi lige gøre københavnerne opmærksom på, at vi er her. Og vi er her meget tydeligt gadebilledet. Frihedskæmperne og lysoprejderne og alle frihedsættede mennesker. Det er os, der sørger for, at der bare er en lille smule. At vi stadig har en lille smule lov til at demonstrere og har en lille smule, jeg vil ikke engang sige retssikkerhed. Vi har ikke noget retssikkerhed. Vi har ikke demokrati. Det er en illusion. Og kommunalvalget til november skal boykottes. På grund af, fordi vi har Serbisk valgsystem. Så det holder jo ikke meter. Vi har ikke demokrati. Vi har ikke fri valg i Danmark. Vores stemmeangivelse er ikke fri. Ingen vacciner til vores børn. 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 Så nu er vi ved Hovedbanegården, så vi sad ikke meget, meget talsat mødt op. Et rigtig godt fremmøde af frihedskæmpere. Og vi fortsætter ufortrødent med det her. Frihed for børnene. Vågn nu op, herre fru pølsehorn. Ja, herre fru pølsehorn. Det er simpelthen for larmt det her. I burde alle sammen stå herude sammen med os og kæmpe for jeres værdier og jeres rettigheder som mennesker. Kæmpe for medmenneskeligheden eller lad være. Og det er det, I viser. Vi tager handling, mens I andre sover og ikke tager handling. Stop. Mundbind virker ikke. Tag maskerne af. Mundbind virker ikke. Mundbindene virker ikke. Mundbind virker ikke mod smitten. Ja, bare grin af os. Bare grin af os. Det er det, vi er vant til. Vågn nu op med den her søvn. Vågn nu op med den her covid-skam. Er I klar til 7. stik? Er I klar til 10. stik, eller hvad? Er I klar til at blive jabbet? Er I klar til booster, eller hvad? Er I klar til at blive jabbet? Og blive manipuleret med at få smadret jeres kroppe af immunforsvaret? Hold kæft, hvor I sover, mand. Det der, det er mainstream citizens, det der, mand. Dem har vi alt for mange af. Og det samme skete jo i USSR og Nazi-Tyskland, mand. Det er så fucking ulækkert, det her. Hold kæft, hvor er vi et sovende folk. Det er næsten værre end Kina, det her. Måske er der flere kinesere end danskere, der gennemsnittet. Som måske ikke vil finde sig det pis her. Men danskerne, de samtykker bare til det her socialdemokratiske styre. For Mette og Magnus passer på os. Sig nej til det her covid-skam, en gang for alle. Eller så tag dødsprøjten. Bare bliv med og støtte det her regime. Det er jer, der er med til at opretholde det her. Og det går simpelthen ikke an. Lad være med at opretholde det her covid-skam. Det her utrygge sundhedsregime i Danmark. Korrupte møgsystem, der er på randen af fallit. Vi er fandme lige så fattige, som Grækenland er nu. Fordi at regeringen vil beskytte os i gåseøjne. Vi vil beskytte os for hver pris. Jeg holder kæft, mand. Det ses tydeligt, hva'? Børn og statsminister, ha! Så er vi tilbage på Thorvaldsens plads. Og har haft en meget
vellykket demonstration uden nogen afbrydelser eller politivold eller eskalering eller noget som helst. Så det er meget, meget vellykket. Nogle af dem har kigget mærkeligt på os, og jeg har sagt til dem, bare grin af os. Jeg er så vant til at grine af at blive undervurderet. Vi lader os ikke lue. Hvor som Andreas, skud derud. Det er Christian Mark. Der kommer nogle rapper på os. Så nu er det musik på plads. Så vi er næsten lige så mange, som da vi startede, heldigvis. Så tak for en vellykket demo. Det har sgu været godt. Så er aftenen ved at være ved vejs ende. Jeg går lige herud, så jeg kan høre, hvad jeg siger over det. Lige herover en gang, så vi alle sammen kan høre og tænke, hvad vi selv siger. Nu er aftenen ved at være ved vejs ende. Det var en dejlig, vellykket demonstration, hvor vi virkelig har fået op København op. Vi virkelig har gjort os tydeligt gadebilledet og fortalt, hvad det er, vi står for. Og vi giver os ikke på det her. Ingenting. Nej til værnemidler, nej til coronapas, nej til diskrimination af raske mennesker. Og så videre, så videre, så videre. Nej til Agenda 2030 og alt det her crap. Alt det her fuck, for at sige det pænt. Vi er i krig. Vi er en spirituel krig. Altså en bevidsthedskrig. A conscious war on the whole world. Altså det er det, vi står med. Det er det, vi befinder os. Og det der er nogle borgere, der er vågne nok til at indse. Og så de andre, de går bare med på det her skam her. Og tænker ikke selv. Føler ikke efter selv indeni, men det gør vi. Vi mærker efter, hvad der føles godt, og hvad der ikke føles godt. Og vi frihedskampen er levende, vi stopper aldrig. Vi fortsætter ufortrødent. Ha' en dejlig aften derude. Vi er live her fra Thorvaldsens Plads, her den 18. september om aftenen, lørdag aften. Så står jeg lige herovre ved, til lige over. Så yes. Tusind tak for en fantastisk march. Så står jeg i korridoren, som jeg også gjorde for lige snart et års tid siden. I kan se her, det her det er inde ved ridebanen, inde bag Christiansborgs tykke mure. Hvad foregår der på Christiansborg? Hvad foregår der på Amalienborg? Hvad foregår der i frimurstanden? Hvad foregår der ved alle de her? Ved vores rets- og sundhedsinstanser og juridiske instanser. Hvad foregår der i Danmark? Vi ved det ikke. Eller, det gør vi jo. Vi ved det delvis. Altså, borgerne er ikke dumme. Frihedskæmperne er sgu ikke dumme. Så, nu er der bedre lys her. Jeg står i korridoren her. Jeg er træt. Jeg skal hjem og sove. Den er 10:30 om aftenen nu her. Har haft en sindssygt dejlig aften. En sindssygt vellykket aften, som er gået helt fantastisk for sig. Og som jeg siger, frihedskampen er levende. Vi stopper ikke. Vi fortsætter ufortrødent. Og nu spiller med et gry sang igen. Det er dejligt. Så vi har haft en dejlig aften. Og frihedskæmperne er blevet flere og flere. Og vi fortsætter med det her. Og jeg er ligeglad med, at de overvåger mig eller ej. Jeg taler pænt. Så ved du hvad? Ved du hvad? Regimet kan bare komme ind. Altså, vi er ordentlige. Vi er fredelige mennesker. Tak for i aften. Ha' en dejlig lørdag. Så modstand er en pligt. Vi har fået nok frihed fra Danmark. Vi har fået nok frihed fra Danmark. Vi har fået nok frihed fra Danmark. Når bedrag bliver mainstream, forræderen højt på pedestalen. Hold dit hoved højt, lad mig ikke skræmme dig til at
stikke af. Så hold op, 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 hold op. Nu du har blødt hand, så måske den er jo blød. Fri. Ja, det er absolut. Ja, tak. Til vaccinen, siger du ja tak til, at dit barn skal være med i et eksperiment. Ja, tak.